Mit navn er Silas Adler, og jeg er designer for tøjmærket Soling, og medejer af Soling også, og det var mig, der startede Soling. Udover det er jeg også medejer i Usinko, som er en butik, vi åbnede i København, på Frederiksberg for nylig. Den første lange periode var det meget sådan et hobbyprojekt, hvor det mest var t-shirts og sådan lidt var noget, som jeg lavede til sådan venner og bekendte. Og så her de sidste sådan 4-5 år har det været sådan fuld tid og fuldt ud seriøst. Det som er sjovt med lige præcis sådan ting, der er fede og ting, der ikke er fede, det er jo nogle gange også at blande det sammen og tage noget af det, som ikke er fedt, og prøve at ligesom fortolke det på en måde, så det rent faktisk bliver fedt. En ting, som jeg helt klart altid har været sådan, som jeg har været sådan rimelig dislike-agtig overfor, det er jo helt klart sandaler til herrer, og det har fået mig til at prøve at lave et par sandaler, som jeg ligesom selv går i nu, og faktisk er ret glad for. Så det er jo sådan et eksempel på, hvor ens udgangspunkt for at arbejde med noget er, at man ikke synes, det er fedt. Det er en ting som designer, som kan være sjovt at arbejde med, at man ligesom tager udgangspunkt med noget, man synes er naturligt at lave lidt, og prøver at gøre det fedt. Og det er nogle gange lykkes det, og nogle gange lykkes det ikke. Helt klart nok vores mest kendte item, som vi er rigtig glade for og rigtig stolte af. Nu har vi haft den med 4 gange i træk, og folk synes stadigvæk, at den er fed. Og det er fedt at have sådan et signature item, som folk, det er lidt sådan en, der åbner døren for os. Både herhjemme, men også ude i verden. Og det er jo også mega fedt, at den er lavet i København, og at vi ligesom kan bakke noget dansk håndværk op. Første gang den blev lavet, var det jo kun som et showpiece, og sådan en tilfældighed, at den kom til at se sådan her ud. Den oprindelige idé var at lave en bowlerhat med en skærm. Men så da jeg ligesom kom op på det her hatteværksted, så jeg sådan en fedora-pul, og så besluttede mig for at prøve at lave den med en fedora-pul i stedet for en bowlerpul. Og det er ligesom blevet til den her. Så det er sjovt, hvordan det ligesom lidt var en tilfældighed, og jeg havde overhovedet ikke tænkt på, at den skulle sådan sælges bagefter. Det var meningen, at den skulle bruges til showet, og det er ligesom blevet sådan en bestseller hver sæson, så det er meget sjovt. Skokollektionen, som også begynder sådan, og lige så stille tage fart, hvor vi ligesom arbejder med noget mere, altså noget mere simpelt og mere klassisk. Det er ligesom sådan med sko, at der kan man ligesom, der er det federe at prøve at finde få lavet en kollektion, som ligesom fortæller. Det kunder køber sko på en anden måde, og det er faktisk ret fedt at prøve at designe noget, hvor man ligesom tænker det ind, at man skal komme frem til noget, der kan gå igen og igen og igen og igen. Sådan en style, som jeg er blevet sådan rimelig glad for, som var sådan som faktisk endte med, eller det blev til sådan en bærende ting i vores kollektion her, den her sommerkollektion, vi har lavet den her gang, den her blæserjakke, som er første gang, jeg har prøvet at lave sådan en rigtig klassisk blæserjakke. Det er faktisk et jakkesæt, der er også bukser til. Men det har været sådan lidt en anden proces, fordi at det er jo det er mere sådan skræddersyet, og der er en masse detaljer i sådan en jakke, som man ligesom ikke ser med det blotte øje, med en måde, man twister foret i armen på, så armen er nemmere at igennem. Og det har været ret sjovt, så alle metervarerne på den her er fra Italien. Og så er det så skræddersyet i Portugal. Hvis jeg kigger på
de stykker tøj, som jeg har designet, og som Solan ligesom har lavet gennem tiden. Så der, hvor vi har opnået de bedste resultater, er tit, når vi ligesom har blandet nogle forskellige ting, og ligesom kommet med et nyt bud på nogle klassiske items. Og det er det, vi ligesom kan se, at det er der, hvor vi er stærke. Og samtidig også er stærke på at lave nogle ting, som egentlig er sådan rimelig klassiske og også til en vis grad basic, men som stadigvæk har mere, som giver kunderne noget ekstra.